Og i venstre spor, ja, der er det Morten Jensen i en Toyota Corolla, som jo altså kører med i streetklassen, så det bør være barnemad for Lasse i højre spor. Lasse, som tidligere har vist rigtig gode evner til at køre fuldstændig optimalt hver eneste gang han kører, og det gør han så igen her, hvor Unoen får en næsten perfekt start. Rigtig fint gearskifte i første hug, og den trækker bare fra dernede af. Så vil vi gerne have en god tid, Lasse, og tak for det. 10.94 og en udgangshastighed på 212 km i timen. Rigtig flot kørt af Lasse der. I venstre spor blev det til 15.48 til Morten Jensen i venstre spor, som sagt. Ja, godt kørt Lasse, som sagt en meget stabil kører, der igen og igen har præsteret rigtig flotte tider, og som også har vundet DHB blandt andet, fordi han har været i stand til at holde hovedet koldt i finalerne, som jo bliver afviklet på en lidt anden måde, end vi gør det her ved kvalificeringerne. Ja, så har vi en venstre bag, det er Anne Løberg og fuldtræk under 5. Det gjorde bilen i højre side, så den er 2 med nogle ordentlige indsugninger på bagen også. Det føles rimelig godt dernede af. Anne Løberg kommer ind i tiden 11.24.